Hej, hej, Bobba. Jeg har lige et spørgsmål til jer. Spørg ud, sømand. Er der kiks, så er jeg med. Jeg vil også godt filmes. Jeg kan godt lide at blive filmet. Se til, vi laver en julekalender med jer. Hey, skidtfisker. En julekalender. Er det noget, man kan spise, eller hvad? Ved du ikke engang det, mand? Det er det, hvor der alt muligt lyser, det skinner, og det dufter så dejligt, man får så meget godt at spise. Jeg ved ikke, hvad man er gaver alt muligt. Åh, hold din bøtte tøse-tøs. Det ved du ikke noget om, mand. Dum babido. Selv tøse-dreng. Rolig pølse. Jamen, det er mig, der har Arne, mand. Og hvis jeg skal med nogle julekalender, skal jeg have mig med at have nogle kiks. Din lange lemdasker, mand. Det er mig, der skal filme. Det er mig, der er kongen, mand. Jeg er kongen. Det kan da godt være, men det er mig, der er dronning her. Og jeg er prinsesse også. Og jeg er Russian Blue. Ja, ja, ja. Er det ikke rigtigt, far? Åh, hold din bøtte, tøse-tøs. Tøse-tøs.